Nu skal det handle lidt om internet, router, en 5G router. I campingvognen her, der har jeg en 4G router. Og 5G router betyder sådan i grove træk, at ja, det siger de, de skriver, at de kan være op til 100 gange hurtigere, hvis man kan hive 5G ned. Men lad os lige prøve at kigge på den her fra Airitech, hvad der egentlig ligger i æsken her. Brugsanvisning. Jeg skal lige scanne en QR-kode, og så ligger der altså en skandinavisk instruktion. Så har vi nogle antenner. Jeg tager det lige herover, så du bedre kan se. Så kan vi lige se, at der ligger fire antenner her. 5G-antenner står der på. Lad os se en gang. Og så ligger der to her. Det må være de to, der måske modtager signalet. Og så har vi en selve maskinen her. Med stik bagpå til de antenner, der sender signalet videre, sender det ud i vognen. Og i siderne her, det er til selve antennen på taget. Eller hvis man ikke har nogen antenne på taget, så kan man bare have den stående. Men lad os lige prøve at se på den, hvordan den kommer til at se ud. Sådan, nu tager jeg lige dem først. Og de her kan køre, så vidt jeg husker, er det 32, der kan være sluttet på samtidig. Det lyder fuldstændig vanvittigt, men det er det sådan nogle dage med netværk. Og jeg har det jo sådan med min... Jeg har jo antenne på taget, en lille antenne, og det er en såkaldt MIMO-antenne. Og det vil sige, at den har to kabler fra antennen. Så man kan jo sådan groft sagt sige, at det betyder, at den kan sende og modtage hurtigere, fordi der kan jo være mere trafik på den måde der. Og jeg kan jo se nu med antennen på taget, hvor den henter signalet ned, og jeg har så selve routeren stående oppe i skabet heroppe på hovedet på mig. Og selvom den står derinde og sender signalet rundt i vognen, så når vi ligger og kører i bilen, så kan vi have fuld dækning med internet inde i bilen. Så det er altså en god ting, hvis den, der sidder ved siden af, lige skal tjekke nogle ting. Se, det jo ligner jo ligesom noget, der vil noget. Og der er flere, der kan koble det til, så hvis man vil have sin computer med, så kan man jo koble den direkte ind, så behøver du ikke tage den trådløs. Det er altid hurtigere at koble direkte ind, så du får direkte signal. Det er altid en fordel. Og så er der selvfølgelig de forskellige ting med her. Der er 230 volt stik til routeren, og der er cigartænder stik, hvis man har det. Og der er et kabel her, LAN-kabel, hvis man kører over i computeren. Og jeg har selvfølgelig haft den pakket ud en gang før og prøvet den. Og det vil sige, at hvis jeg sætter den op i skabet, så gør jeg det, hvor jeg har mine to antennekabler fra antennen, der kommer ned. Så vil jeg bruge de her to. En i hver ende. Så den har signalet. Og så kan jeg jo se, hvordan jeg kan få den til at stå op i skabet, om antennerne, den står sådan inde i skab heroppe over hovedet, bum. Og så sender de jo signal ud og laver, så vi har vores internetområde. Og prisen på den her, den står på skærmen. Du kan også få en model, der er halvt så stor, men så er der kun 4G, den kører. Det skal man lige tænke over. 5G er jo fremtiden, og det er hurtigere, men det er ikke sikkert, at du føler, at du har behov for noget. Og man sætter SIM-kortet i her, der er USB-stik, og der er altså mange muligheder med den. Det er jo fremtiden at have et ordentligt signal, når man ligger og kører, hvor man er efterhånden. Det er svært at undvære internet, vil jeg sige. Jeg gør blandt andet det, at
jeg kører alt mit fjernsyn herover, det kører jeg over internettet. Jeg går ind på appen. Nu det fjernsyn, jeg har, der ligger appene inde i fjernsynet. Det er så nemt at gå ind på DR. For eksempel at lige gå ind og sige, nå, jeg vil gerne se den og den ting. Det er nemt. Jeg har også digital antenne på vognen, så jeg kunne tage det som almindeligt, når jeg kommer til et lokalområde i udlandet. Det kan jeg da godt finde på nogle gange, og så lige køre digital antenne lidt op i luften for mange gange, for det er jo bedre signal, når det lige kommer lidt op, og så lige tjekker der nogle lokale stationer, som jeg lige vil se en vejrudsigt fra. Det kan godt være, at jeg ikke forstår sproget, men så kan jeg se, hvis der er sol over det område, jeg er i, så tror jeg godt, jeg forstår, hvad det handler om. Men det er Airitech, det her. Den nyeste model, der lige er kommet. Og den bliver forhandlet af Campingagenten, som er et grossistfirma, som man ikke kan handle med privat, men de handler til gengæld med alle landets campingforhandlere. Så der kan du gå ud og kigge nærmere på den.